Racer, der startede i 2008 og er vandt et svenske mesterskab. 2010 levedes førsteplads til det svenske mesterskab, førsteplads til det nordiske og førsteplads til verdensmesterskabet. 2011 Viso og 2012 nordisk mesterskab. Det ser godt rapport ud, det der. Jeg tror, det er den næste relation. Det er super rigtig godt. Men jeg har det første gang, at jeg har fået den show. Så jeg har også forstået, at jeg siger, at det er så sikkert. Og også, fordi det er meget for I morgen. Det ser godt ud.